Hej folkens! Hej folkens! Velkommen til endnu en omgang af Candy Flosses! Candy Crush! Nej, okay. Candy Flosses! Ved hvad? Vi har prøvet at lave Candy Floss ud af cola. Og hvordan det gik, jamen det kan I altid tjekke vores gamle video for at finde ud af. NANI?! Jeg ved i hvert fald bare, at rigtig mange af jer spurgte om en masse andre ting. Så i dag vil vi prøve at lave candy floss med kanel. Med kanel? Så jeg tror faktisk, det lyder okay. Det lyder okay, altså kanelsukker smager jo amazing, men... Men jeg en ved ikke rigtigt med candy floss med kanel, hvor godt det er. Det finder vi ud af. Der er kun en måde at finde ud af det på. Det er at prøve at lave det. Lige og helt sikkert se, om det kan lade sig gøre at lave det ud af det. Jeg er ikke sikker. Det kan det. Inden vi lige begynder med det, så lige hashtag og reklame for os selv. Nu er I opmærksomme. Nu kan I ikke sige, at I ikke vidste. Senpai. Vi har fået musemotter tilbage. Vi har fået kros tilbage på shoppen. Vi har fået... Hvad er der også tilbage? Vi har fået... Men, vi har også fået nogle andre helt nye ting, som der ikke har været set før. Eksempelvis denne her rigtig kawaii chibi musemotte med os. Og det samme design her er også i gang med at blive lavet til nøgleringen. Vi har allerede fået set, hvordan det kommer til at se ud og det hele. Og den får vi også meget snart. Og der kommer også en helt ny bog, så masser af ting inde på vores webshop. På robinsamse.dk. Så husk at følge med. Ej, det var godt nok underligt. Det ved jeg slet ikke, hvor det kom fra. Det var ud af ingenting. Der kom der bare alt muligt. Det var mærkeligt. Ej, jeg synes, vi skal gå i fuld gang med det her. Det synes jeg også. Og en af de vigtigste dele, det er, at vi skal have lavet noget kanelsukker. Fordi, hvordan vil du lave kanel? Kanelkane i flos uden kanelsukker? Lige præcis. Så alt, hvad vi skal bruge i dag, består af... En skål til at blande i. En skål? Kanel? Undskyld, jeg lige talte over mig. Det her, det er ja. Ja, det er simt. Så det er ikke kanel der, det er simt. Så candy flosses... Ja. Ja, simt. Så det er simt candy floss. Ja. Også kendt som kanel på dansk. Så jeg ved ikke rigtig, hvor meget kanel der skal i. Altså, vi prøver at eksperimentere lidt. Vi har lidt sukker her i vores lille pusheen. Ja, den er rigtig sød. Den lille pusheenbox unicorn. Yes, meget cute. Så hvis vi tager en enkelt skefuld af det her. Okay, hvor meget kanel skal der så i? Det er det spændende. Hvor meget synes du? En! Ja! En teske kanel! Hvorfor holy ikke? Moly, mand! Vil du gerne dræbe os eller sådan noget, mand? Holy! Det skal da smage af kanel! Ja, det tror jeg så også, det kommer til. Altså, det er jo bogstaveligt talt bare et bark. Nom. Ja, kanel er faktisk ikke bare bark. Vidste du godt, at kanel faktisk bare er bark? For et træ? Du er bark. Det er for kaneltræet. Hey, men kan du lave den her kanel-challenge og dø? Nej tak, helst ikke. Du kan lave kanel-challenge og dø. Jeg kan lige på snyde der. Den er lige sådan, at den var fyldt. Den er overhovedet ikke fyldt. Jeg synes, vi skal putte en i. En hvad? En hel! Okay, så en halv! En halv! Hvor let vil du have i? Hvor meget tror man normalt prøver i kanelsukker? Skal du også sidde og spare på nej. Det? Nej! Så har du nogen idé om, hvor kraftig kanel er? Hvis du prøver en hel i, ikke? Det kommer til at smage forfærdeligt. Kom ikke at sige til mig, at den manglede lidt mere efter, så ja. Hvorfor tror du, at den går så langsomt med at hælde noget op? Prøv at se. Kommer det sådan ikke ud? Hvad er det der for noget? Hvad er det for en maskine? What is that? Du lærer med dine hænder. Hvad er det for en lort? Jeg så tage et pænt om kanelen. Kan du bare... Hvad er det for noget lort? Det ligner også det lort. Kan du ikke gøre sådan her? Åh nej, nu faldt du over det hele. Nej. Nu skal du se. Velkommen til Robin Sams køkken. Hvor meget prøver du i, så du ved ikke, hvor kraftigt kanel er, ikke? Er det ikke nok, det her? Det her, det er på stedet til en 8. del af den her ske. Skal lige vise, du mixer det rundt, jo. Også.
Ej, hvor ser det fint ud. Jeg får helt lyst til at så lave sådan en kanelsnegl igen. Det er jo mega lækkert at lave. Åh, jeg vil gerne lave kanelsnegl. Det er så lang tid siden, jeg har lavet det. Jeg elsker kanelsnegl. Nej, ikke nu. Sviske spiller hele tiden. Den smager sådan. Ved du godt, hvor meget du har dømt for, og så sidder jeg og så putter dine fingre i det sidste gang? Hvorfor? Hvad er det galt med det? Jeg kan sidde og slække, hvad du snakker om. Okay, den smager mega godt. Prøv at smage. Søsken, der er faktisk noget, du har glemt. Ja. Jeg kom først til at tænke om det nu. Nu er det måske for sent. Hvorfor er det for sent? Jeg kan lide mig. Så, det er der ingen, der så. Så, det er der ingen, der har set der. Du har støvsugt dig selv. Og nej, så er der rent igen. Mangler forklæde. Nej. Jo, du gør. Det er candyfloss, du skal lave. Prøv at tænke, hvis du får candyfloss på din trøje. Jeg kunne ikke engang finde den. Du har lagt den til at tage den, og så kan du ikke engang selv finde den. Okay, jeg skal nok tænde på. Det er godt, jeg skal sikkerhed først. Skal jeg lige hjælpe dig igen? Ja, meget gerne. Jeg mener mig om, vi vil faktisk gerne prøve at se, om vi kan skabe sådan et pænere forklæde til Siske, fordi sort er lidt kedeligt. Ja, hvad vil I sige til sådan en, hvor der var sixpack på eller sådan noget? Hvis I gerne vil have det, så må I meget gerne skrive det i kommentarerne. Det kan godt være, at I står kys kokken eller sådan noget. Vi skal sne, eller sne en hvor man er nøgen. Nej. Hvad? Vil du sige sne, hvor man er nøgen? Nej. Det er da, hvis man viser sixpack, så er der næsten nøgen. Yes. Ja, de tæller ikke. Du ved, når mænd de kunne have bare overkrop, så er de jo ikke nøgen overhovedet. Nej, ja. Det er meget logik, ikke? Så hvis det er en kvinde, så er de nøgen. Hvis det er en mand, altså, så er det bare normalt. Puh. Vi har fået lavet det kanelsukker her. Det smager rigtig godt smag. Smag. Det er skudt. Åh, det smager godt. Jeg glæder mig til at få lavet candyfloss med det. Jeg tror også, det kommer til at smage sygt godt. Det kan også godt være, at vi kommer til at hoste ihjel af det, fordi det er så kraftigt. Så, nu har vi candyflosseren. Er I klar til det? Det er bare toppen af død, ikke? Prøv at se allerede, hvor ujævnt den ligger. Den ligger overhovedet ikke i midten eller noget. Så det er rigtig danger. Den sidder fast sådan her. Det er det. Den sidder fast med. Den sidder slet ikke fast. Det er bare sådan en. Den bare går sådan. Sådan der. Nu tænder vi. Seriøst, jeg er så bange for det der. Den er så ujævn. Jeg er så bange for, at den bare lige pludselig bare siger... Jeg tror, at man tog den op sådan her, så var de... Woo! Så kunne man godt få den til at flyve. Det er det, jeg er bange for. Jeg synes, at det er mega uhyggeligt. Det kunne mega godt. Nej, og så begynder også at blive varmere nu. Det går faktisk hurtigt. Ej, det bliver godt. Jeg kommer sådan en julestemning af kanelen. Mega lækkert. Jeg synes, den lugter sådan lidt af sådan strygejern, når man ordner tøj. Den lugter lidt af strygejern. Lækker. Men du ved, når man varmer den op. Ej, hvor lækkert. Det er lige det. Så appetit. Det lugter af strygejern. Så er der dessert, så kører det. Så er der mad, gutterne. Det lugter af strygejern. Det er godt, det her. Det går strygende godt. Well. Okay, farvel. Hej, hej. Hvor du går helt ud? Tror du, den er varm nu? Vil du prøve at lave den i dag? Undskyld, jeg stopper. Jeg kan du stopper bare med at virke. Sami.exe, stop working. Men det synes jeg så spændende. Det skal bare høre den der du-du-du-lyd der bare kommer. Jeg kan bruge sådan varmere. Du ved, hvis man ikke har meget varme derhjemme, og radiatoren ikke virker, kan du bare bruge sådan en her til at varme dig selv lidt op. Bare vent til det, det er verdens dårligste idé. Det er ikke noget med kanelen, er faktisk ret brandfarligt. Er det det? Ja. I pulverform er det faktisk, når det sådan, hvis det kommer op i sådan en røgsky, så er det faktisk mega brandfarligt. Må jeg gerne tage sikkerhedsbriller på eller sådan noget? Det kan jeg ikke lige at høre. Ja, det skal bare blive i luften, ikke altså? Du har allerede spildt, så jeg skal stole ikke på det. Hold lige, hvad har brugt dig? Skal du bang, Frank, eller sådan noget? Sådan er du klar. Er det nu, jeg skal gøre det? Er det nu, jeg gør det? Ja, du skal lige vente til at lave kaneflos. Det her. Maja, er den ikke ved at flyve op? Var det her en god idé? Var den ikke ved at gå længere opad? Nej, det var den ikke. Nå. Well, hvis en af os dør, ikke? Så bliver det en vild titel. Skriv på min gravsten, jeg er død af en kaneflos. Det var også en happy accident. Var det ikke direkte ind på Amazon, der sagde, at det lavede ild? Ja, der gik ild i den. Det er altid godt at købe noget på internet, hvor der står caught fire. Like, det er perfekt. Nice. Nice. Så skal du klare. Laver den nu?
Man skal stå klar. Jeg er klar. Du er ikke klar. Hvad er det for? Åh, den kommer ned! Fang den! Jeg fanger den! Det så du ikke. Og så skal du holde den over toppen. Sådan her? Ja, sådan der. Bare hold den over toppen lidt mere sådan. Ah. Og så bare kør det rundt hurtigt. Du skynder inden det lander på siden. Det må ikke lande på siden. Jeg har aldrig sagt, at jeg var professionel til det her. Åh ja. Jeg sidder bare og koncentrerer mig sygt meget. Okay, du gør det. Hvad så? Det er der sidder live misteren over for mig. Så. Det ligner sådan en, der laver candy floss. Prøv lige, at du har ladet det ligge i siderne, så nu sidder det fast. Det er ikke bare, at jeg har det ligge i siderne. Det er maskinen. Se lige, hvem det er, der tror, han er så sej. Bare, han er det bare har lavet med candy floss hele sit liv. Prøv lige at være med at køre rundt på bordet. Det er sådan ikke at bevæge sig. No! Du har lavet det hele. Mig? Ja. Jeg har også kun her for at smage det. Jeg er ikke her for at lave det. Det er jo ikke særlig godt. Det ser da fint ud. Det er verdens mest lamme candy floss nogensinde der. Okay, jeg ville være lidt skuffet, hvis jeg fik den der i en butik. Prøv lige at lade være med at køre ind i vores... Bliver du stående? Den rykker så mega meget. Det falder af. Her, værsgo. Okay, mange tak. Må jeg smage? Okay, jeg skal bare holde det. Okay. Hvorfor lugter det her brændt? Oh my god, det er helt vildt brændt! Det var meget, begynder at have lugt mere brænden. Ja, det gør der. Det er ikke nemt at lave candy floss. Det er basically kanel floss. Det ser så trist ud. Hva? Ja, den er. Ja. Jeg troede, du sagde, jeg er så trist ud. Sådan, okay. Nej. Skal vi prøve at... Vi har aldrig lavet det så meget. Well... Vi har da en lille... Vi har da fået lidt candy floss ud af det. Ja, det var, der kommer der røg op af den. Den ryger faktisk meget. Han siger mig, at selve maskinen skal holde en lille pause. Kan du huske Amazon Reviewet? Gik ind i den. Jeg kan ikke lide, at der kommer så meget røg op af den. Why is it... Hvad jeg tror, der er sket? Jeg tog kanelen og brændte fast! Okay. Kanelen havde sat sig fast ind i at brænde i stedet for at komme igennem. Tror du, det er smager kanel? Lad os prøve. Lad os skåle. Bon appetit. Åh, ved du hvad smager? Det er pebernød. Ja, det smager jul. Det smager pebernød. Åh, det smager godt. Jeg har fået et overskæg. Mm. Og det er lækkert! Det smager mega meget pebernød. Det er mega godt! Mm. Jeg føler mig helt skamt over, at der var så lidt af det, der lykkedes at blive lavet. Det smager mega godt! Mm. Nom nom nom. Mm. Okay, smagen er der i hvert fald. Smagen den er... Mm. Den er god. Der er så meget oprydning i det her. Det var så meget oprydning der. Så meget snask. Hvorfor tror du, der gik så lang tid mellem den anden video? Kan I huske, hvor meget vi havde? Det er det hele! Det er hele blevet om til bare fnat. Hvad er det? Det er alt vores candy floss er bare blevet om til det her. Okay, er det så lækkert? Er det en pebernød? Smager meget. Guys, vi har lavet pebernødder. Luftige pebernødder. Vi fik lavet så mange kanelfloss, ja. Ej, det var lidt svært at lave. Mm. Men noget siger mig, at den ikke rigtig kunne tåle kanelen. Siden der kom røg op af den. Jeg har mange eksperimenter udsat dig for. Well... Mm. Resultatet smager godt. Men resultatet så er pisse grimt ud. Jeg ved ikke, hvorfor det gik så dårligt med at lave candyflossen. Sådan... Jeg synes, alle... begynder snart at blame mig. Det hele samme slået igennem. Okay. Bare sådan dømmer for foråret, ikke? Sådan, oh my god, Robin han dømmer mig bare hele tiden. Altså, helt ærligt, altså, hvad har jeg gjort om nogensinde, ikke? Alt for mange ting. Men, så...
Spørgsmålet er, kan det candyflosses, hvis det er kanel? Teknisk set, ja. Teknisk set, ja. Altså, vi var lidt dårlige til at lave candyflosses noget engang. Men selve smagen, altså, hvis det nu er sådan et juleevent et eller andet sted udenfor, ja. Please, lav candyfloss kanel. Det fungerer. Faktisk, jeg tror faktisk virkelig godt, det kunne sælge. Det fungerer faktisk virkelig godt. Det smager virkelig godt. Altså, jeg vil rigtig gerne, jeg vil ønske aften større candyfloss. Men det skulle ikke undre mig måske, at alle de her små partikler, alle de her små dele af kanelet, det måske har sat sig fast ude i kanterne, og derfor vi ikke har fået særlig meget, du ved, floss ud af det. Ja. Jeg har ikke fået så meget, du ved, Fortnite-floss. No, please. Folkens, hvis du sidder derude og tænker, jeg har den perfekte idé til jer, til hvad det er, I kan candyflosse, så skriv det i kommentarerne. Skriv det i kommentarerne. Det må gerne være noget, der er pulveragtigt. Ja, eller sådan noget. Eller så må vi jo prøve at se, om I kan finde ud af at gøre det sådan noget andet. Men I må i hvert fald godt komme med jeres forslag til, hvad det er, vi kan bruge candyflosse næste gang. Så ved hvad vi vil sige. Vi siger super mange tak for det var, at I så med den her omgang her af Candy Candy Flosses. Så vil jeg sige, vi siger super mange tak for det var, at I så med derude. Og ja, bye bye!